Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her har vi fat i en rigtig god model, lige til at stikke i, og så har den krydsremmene her foran. Vi lavede i ruskind med små simili-sten. Den rummer altså rigtig godt og er god bred, og så er der plads til en høj brist, i det den har det her kryds. Sålen her er den, vi kender fra FitFlop, den der lækre, bløde Michael Wobble Ball sål med den røde cirkel her. Stødabsorberende hele vejen under, konstrueret på den måde, at den fordeler vægten, så man ikke bliver så træt i fødder og ben af at have den på hele dagen. Så rigtig god, hvis man står meget op eller går. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.